Hej så. Hvad skal den? Hvordan skal den? Det skal da godt. Nå, vil du gerne have noget piksovs? Det smager rigtig godt. Okay, men jeg er sur på dig nu. For min tante har noget af det. Men jeg er ikke en hacker. Nej, men det er min farmor. Nå, men din farmor lige. Men min bedstemor bare grim. Nå, så det er hun. Ja, det er hun faktisk. Min bedstemor er så grim, at hun er grimmere end hele universet til den. Men jeg er solen. Har taget den. Ja, og hvad så? Jeg er noget andet. Og hvad er så det? Jeg er en del af helvede. Så se min... Hold kæft, du har en grim bror. Din spasser numse røvhullet psykopatikus.